Sæt dig godt til rette. Ret ryggen. Tag en dyb indånding. Hold vejret. Ånd ud. Tag endnu en dyb indånding. Hold vejret. Ånd ud. Tag en sidste dyb indånding. Hold vejret. Ånd ud. Mærk dine fodsåler. Mærk, at dine fødder har kontakt med underlaget. Mærk, din højre fod bliver varm, tung og afslappet. Mærk, din højre ankel bliver varm, tung og afslappet. Mærk, din højre læg bliver varm, tung og afslappet. Mærk, dit højre knæ bliver varmt, tungt og afslappet. Mærk, dit højre lår bliver varmt, tungt og afslappet. Mærk, din højre balle bliver varm, tung og afslappet. Mærk, din venstre fod bliver varm, tung og afslappet. Mærk, din venstre ankel bliver varm, tung og afslappet. Mærk, din venstre læg bliver varm, tung og afslappet. Mærk, dit venstre knæ bliver varm, tungt og afslappet. Mærk, dit venstre lår bliver varm, tungt og afslappet. Mærk, din venstre balle bliver varm, tung og afslappet. Mærk begge dine hænder. Mærk, at din højre hånd bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at dit højre håndled bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din højre underarm bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din albue bliver varm, tung og afslappet.
Mærk, at din højre overarm bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din højre skulder bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din højre armhule bliver varm, tung og afslappet. Mærk din venstre hånd. Mærk, at din venstre hånd bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at dit venstre håndled bliver varmt, tungt og afslappet. Mærk, at din venstre underarm bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din venstre albue bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din venstre overarm bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din venstre skulder bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din venstre armhule bliver varm, tung og afslappet. Mærk dit underliv. Mærk, at dit underliv bliver varmt og afslappet. Mærk, din mave bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at solar plexus bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at dit bryst bliver varm, tungt og afslappet. Mærk dine baller. Mærk, at dine baller bliver varme, tunge og afslappet. Mærk, at lænden bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at den nederste del af ryggen bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at den øverste del af ryggen bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at højre side på halsen bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at venstre side af halsen bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at forsiden på halsen bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din nakke bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at din hovedbund bliver varm, tung og afslappet.
Mærk, at din hjerne bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at dine øjne bliver varme, tunge og afslappet. Mærk, at din kæbe bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at hele din krop bliver varm, tung og afslappet. Mærk, at hele din krop bliver varm, tung og afslappet. Mærk dit åndedræt. Mærk, hvordan du trækker vejret ind gennem næsen, ned igennem svælget og ned i dine lunger, og hvordan du igen tømmer lungerne for luft op, presser luften ud igennem lungerne, op af svælget og ud igennem næsen. Sid stille og rolig og mærk din vejrtrækning. Gå ind i dit bryst, ind i din brystkasse. Der har du dit lykkepunkt. Der, hvor linjen mellem armene og halsen krydser hinanden, der har du dit lykkepunkt. Hvis du har en fornemmelse af, at dit lykkepunkt sidder et andet sted i kroppen, så bruger du det lykkepunkt. Gå ind i dit lykkepunkt, uanset hvor du fornemmer det er henne i kroppen, uden for kroppen, et andet tid og sted. Og vær i dit lykkepunkt. Og bliv opfyldt af lykke og glæde og lys. Lad glade billeder, lufte, lyde, følelser, hvad der kommer til dig af lykke og glæde. Lad det strømme igennem dig, uden at holde fast på det. Lad det glide lige så stille ind og ud af dig og forbi dig. Men bliv i dit lykkepunkt og bliv i lykken.
Du kommer lige så stille og roligt tilbage igen. Du mærker hele din krop. Du mærker hele krop. Du mærker dine fodsåler og åbner øjnene, når du føler dig parat.